Jeg zapper... Okay, nu kommer det. Nu kommer det. Jeg zapper Death Knight'en, og så nuker vi Reggie Pillan. Er du klar? Nu går Reggie Pillan. Du må til mig. Du må til mig. Bliv her. Bliv her. Bliv. Lad nu være at løbe for langt væk. Lad nu være. Lad nu Ja, være. lige nærmest Kommer der, sådan kommer der, kommer! Det var satans. her. Okay, jeg tager ballen. Satans. Åh, det er lang tid, at jeg har stået det der. Lad være at røre Death Knight. Lad være at røre Death Knight. Jeg rører ikke noget som helst. Hvordan blev han healet? Det ved jeg sgu da ikke. Det er Du har helt healet ham? Okay. Hold da kæft. For helvede, så begynder den at whisper og alt muligt. Jeg har ikke fundet ud af en skid. Okay, Aske, du skal slappe helt af nu. Hvor er du henne, Jens? I like this. Han er stunlocket, han er stunlocket, han dør! På tricks of the trade bro, du på tricks of the trade bro. Kom så, heal, heal Aske. Mors, du unlock. Så jeg whisper min lillebror A, T, V, W, 1 og sådan noget. Og så skriver han 2 sekunder, der hjælper lige Rasmus. Hvis du dør, så survivor jeg. Jeg kan ikke klare ham, tror jeg. Please don't die on me, please don't die on me. Gotcha. This is not where I keep it clean. Okay, jeg står op, så løber du. Løb for helvede. Løb. Jeg kan ikke løbe, når jeg er slået. Bliv ved med at løbe. Bliv ved med at løbe. Okay, er du klar? Now it's you, one and one. Lord, han Death and Decay lige oven i mig. Kabang, kabang. Jeg skulle ikke til at lave one. Okay. Vil du nakke ham? Spasser, lad nu være! Fucking så! Du er godt klar, at du skal nakke ham igen, Jens. Han lever op som zombie nu. Ja. Jo. Oh no! It's me versus him! Hvor lang tid er han zombie? Der er han ikke så lang tid, hva'? Jo, han er. Return of the goal. 35 sekunder remaining. Yeah, you better run, bitch! Jeg ved, hvem der vinder så var så. Kan jeg sætte ham?